Hvor sker det YouTube? I dag vi skal ud på Refsjaløen. Der er sådan noget der gyser noget. Det bliver fucking nøjeren, bro. Der er sådan en monster, der kommer ind til din bil og sådan der vil lave bak-bak med dig og sådan noget der. Mig siger nej. Men det er ikke det, videoen skal handle om. Vi skal ud, og det bliver fucking gringo. Jeg tror ikke, det bliver sjovt. Jeg tror, det bliver nøjeren. Mig har skidt 5 gange i dag, ærligt, men jeg tror, jeg kommer til at skide 5 gange mere. Ærligt, det bliver fucking nøjeren. Bare følg med og husk at like og subscribe til den her video, for ellers kommer der ikke mere content. Det siger jeg hver gang. Har det. Kig hende der, man. Er du gal, man? Hun ligner en fra Brøndby. How are you, brother? I give you kiss, you give me. How are you? Jeg kan huske, jeg var herinde sidste år, ikke, bro? Folk, de kom helt chat på en og sådan noget, der ville spise en, og det var helt nøje, altså. Men kommer nu. Er du gæld? Er det en drag queen, eller hvad? Hey, tak skal du have, Amana Konya, ja, how are you? Hold on, hvad med råb af mig, Jim? Bro, jeg gider ikke. Bro, kig ind der, man! Er du okay? Vil du have... Undskyld! Hvad er din snap? Har du snap? Han er... Bro, sorry! Hun gav mig øjet i hende der! Det er ligesom at køre ind på strøget det her jo! AAAAAAH! Hun læser din dom, når man går! Bro, vi skal ikke rulle vinduerne ned! Er vi enige om det? Bro, mig og overvejer at gå ud lige bare lige at sige hej til dem. Spørg om de vil drikke en tyrkisk kop te eller sådan der. Jo, brother, mother! Er du galt? Hvorfor har du så langt hår, G? Hvorfor har du så langt hår? Er du en pige eller er du en dreng, Hassan? Gå lige væk med dig, man. Tror du, du er noget, bare fordi du lige har startet op? Øj! Hvad med om det er min bil? Hvad laver jeg tømmer med? Han kommer herover, G! Undskyld. Tag ham. Kallas. Ja, bare gå hit. Slap af, undskyld. Undskyld. Ja, jeg gør ikke noget. Er du gæld, mand? Ja. Simon, du tror lige kæt. Det vinder du op, mand. Er du kig op der, mand? Det ligner Michael Jacksons fætter. Er du gæld, mand? Hvad laver du, bro? Bro, hvor er du ryk der? Vil du ikke være sur og gå op med? Vil du være på fisketjål? Nej! Nå, altså! Okay, tag mig over! Undskyld, mand! Stop af, mand! Er du gal, mand? Hun var det modsatte af kostbar hende der. Hun ville bare have den. Er du gal? Er det bro? Lad os ikke sætte den der dukke med hjem. Skal vi ikke det? Lad os ikke sætte den der dukke med hjem. How are you, everybody? Bror, det er sådan der Jordan-dukke. Mathias, har du fået sådan noget? Åh, jeg får lige sådan noget med hården! Hvad laver han til mig, bro? Bro, jeg bliver nødt til at bakke, ikke? Hold fucking chok. Bro, hvad laver... Åh, jeg kunne... Jeg har ham selv, Kurele! Hvad sker der om herude, mand? Hvad der så gør til det? Tag ham! Kom nu, kør det. Ja, how are you, everybody? Wow, tag ham. Bro, normalt ikke. Jeg kan godt lide gyserfilm og sådan noget. Jeg troede faktisk ikke, det ville være nøjeren, men jeg synes faktisk ærligt, det er nøjeren. Ærligt talt, jeg synes, det er nøjeren. Mathias, du er mere bange end mig, jo. Du burde få løn for at filme mig. Kig op der, mand. Det er Thomas Blachman som spøgelse, jo. Er du stadig bange, Mathias? Ja, meget. Jeg føler, det er sådan... Kig ham der. Er du galt? Det ligner Michael Myers. Giv mig. Kan du rykke dig, bro? Skal vi lege? Hvad skal vi lege? Gemmeleg! Jeg elsker gemmeleg! Jeg elsker gemmeleg! Undskyld, bro. Undskyld, min tæn. Jeg elsker gemmeleg. Det gør jeg. Men fuck, hvorfor stakker jeg sådan der lige pludselig? Hvad laver jeg? Bro, må jeg måske ikke køre lidt for hurtigt, gør jeg ikke? Se, det er en... What?
Gem, hun griner som en slukke fra Helsingør jo. Indis! Jeg vil gerne hjem nu. Nå, til mig. Jeg kører hende ned bagfra, bro. Hvad laver du? Er vi kørt forkert, bro? Jeg tror, vi er kørt forkert, bro. Er vi kørt forkert? Bro, han skal lige have en snapper. Hvad laver ham der, Adam? Han er med op på os. Hvad laver du, bro? Hvad laver du, bro? Skal du lige have en snapper, eller hvad? Og du må også godt få min autograf, Hassan. Jeg skal da bukse nu. Jeg har ikke lyst med. TikTok, hvis ikke I ser mig efter den her video, eller den... Ej, jo! Bro, det der, det så du ikke, der. Det var kun mig, der så det. Der kommer et banat nu. Skal jeg køre hende ned? Skal jeg ikke prøve? Eller vil det ikke være sindssygt konti, at der kører hende ned? Hun vil ikke gå til mig. Jo, bro, du har matchet med hende der på Badoo, det ved jeg bare. Bro, har du ikke det? Undskyld, har du ikke matchet med Mathias på Badoo? Jo, se bro, det er derfor, hun kommer helt til dig. Hun er helt fantastisk. Ja, det er da ikke fjolser, kun klovne. Hvad sagde hun? Det er da ikke fjolser, kun klovne. Hvor var du? Bro, de syrer i hovedet herude en... Piger fra Greve, jo. Kig også derovre, bro. Lad os køre hende ned, man. Mexica, how are you? I love tacos. Rul ned din fucking jo. Kom, lad os føles lidt den her vej. Hey, hvad hedder du? Hvad hedder du? Kom ind til mig. Bare kom. Det er ikke sjovt, det her. Hvad? Det er ikke sjovt, det her. Hvad er ikke sjovt? Det her. Altså, video bliver ikke sjovt. Nej. Det... Bro, jeg tænker, vi skal lave næste gang, der kommer ind, ikke? Så skal vi gøre dem bange, forstår du? Vi tager dem. Det er ikke gør mig bange. Vi gør dem bange, bro. Næste gang, vi giver dem et kæmpe... Vi har fucker med dem, du ved. Kan du følge mig? Jeg har sagt ja til det her. Så bag. Hold nu kæft, bro. Det er ikke engang uhyggeligt, jo. Se, mig er totalt... Du ved, det der... Jeg bliver ikke bange for noget. Ja, der er ikke noget, der kan skræmme mig, forstår du? Der er ikke noget... Det eneste, der kan skræmme mig, det er, hvis Fenerbahce rykker ned. Mig tænker at åbne vinduet. Jeg vil gerne have en samtale med en af de der snus. Så kom, man! Hallo! How are you, everybody? Lige pludselig, der kommer en lige pludselig, tror jeg, og så træder jeg på koblingen, og så bobber, så springer bilen. Hvad laver du, bro? Nej! Lad være med at råbe af mig, G. Hvorfor råber jeg det af mig? Jeg giver mig trykker, der rykker. Åh, han kommer. Er det ham der igen? Er det ham igen? Undskyld, jeg råbte af dig, bro. Nå, han er... Klogt, er I ikke vegetar, bro? Nu kommer jeg igen. Der er kineser, bro. Hej. Sawadee ka. Åh, kig ham der. Jeg synes, det er vildt, hvor mange herude, der ligner folk fra Korea. Det er ret vildt, bro. Vi er færdige, tror jeg. Vi skal have noget. Hej, bro. Du ligner H.C. Andersen.
Bro, jeg føler, min sved... Min svedkirtler, ikke? Altså, jeg føler, min sådan der testikler opstår, de sidder fast på. Det føler jeg ærligt. Okay, YouTube, vi er lige ved ud til det der ude på Refsjøløg. Det var rigtig, rigtig uhyggeligt. Mig og tissede bare lidt, fordi jeg blev lidt bange. Altså, det var ikke... Det var, altså, jeg blev ikke særlig bange, men min kameramand, han blev sindssygt bange. Husk at like og subscribe til den her video, for ellers kommer der ikke mere content. Men som sagt, min kameramand, han blev fucking bange, ikke? Han skede i bukserne. Mathias, Rallas, er du ikke færdig med at skide, eller hvad? Kig, manden, han skede i bukserne, altså. Hvordan kan du skide i bukserne, bare fordi du bliver bange? Er det, jeg skal finde mig en ny kameramand. Der er ikke så meget der. Han får ikke engang løn endnu, men ærligt, det er lige før, jeg vil finde mig en ny og give ham penge. Fordi min kameramand, han skider om bare i bukserne. Du er totalt grim, Mathias, man. Og så skider du, man. Husk at like og subscribe.